Vi står her i dag, til, hvor vi skal have afholdt semifinalerne til Nordic Elite Wrestling Show. Og her står jeg med en af semifinaledeltagerne, Eli Castle. Men Eli, det er jo en fornøjelse. Fordi er det, at, du er jo et af de lysende talenter. Men det, som alle snakker om her, det er bæltet. Hvorfor ender bæltet på Eli Castle? Grunden til bæltet ender på Eli Castle er blandt andet, fordi folk har en tendens til at undervurdere mig. Jeg er ikke den største. Jeg er måske ikke bygget, ligesom alle de andre deltager. Men jeg har den tendens til at undervurdere mine modstandere. Det er nemlig det, vi har set jo gang på gang. Der bruger du hjernen. Du bruger både din intelligens, men også teknikken. Du er en eminent teknisk wrestler, hvis du spørger mig. Altså. Og det er jo det, og der ligger en mentalitet i teknikken. Fordi teknikken skal du også justere, efter hvem du er imod. Præcis. For man kan jo ikke bruge de samme knæ mod hver modstander. Præcis. Og du her står jo og skal møde en af, man kan sige, en af de dirty players in the game, ikke? Ja. Dan Evans. Lige præcis. Altså, er din fart nok til den styrke, som Dan Evans kommer til at bringe ind i jeres match? Det vil jeg sige, fordi på baggrund af, at Dan, som han jo selv siger, at jeg er ikke noget lige nu. Jeg er fremtiden, men han er nu. Ja. Ja. Og der laver han den fart, han undervurderer, som andre har gjort. Præcis. Og der er der sådan ting, der bliver ved med at gå igen. Og jeg har gjort mit hjemmearbejde. Jeg har siddet derhjemme, jeg har set videoerne, jeg har set filmene, jeg har studeret ham. Har han nu det? Det er jo det, der er spørgsmål. Har han nu? Sover han på laverbærene? Hvis du spørger mig, så tror jeg. Det tror jeg ikke. Dan, han er mange ting, men han er også meget stømt. Han er en stømt mand, og jeg tror ikke, at han nogensinde tænker, at en dreng, han har en chance. Men, og derfor sover han også på mig, og derfor laver han fejlen. Ja, det gør han nok. Men nu skal vi jo så også lige til det, som man kan sige, som der jo altid er lidt her i Nordic Elite Wrestling. Det er jo et forholdsvis nyt forbund. Det er det. Men der er jo både erfaring, der er en blanding af erfaring, men så er der også talenterne. Ja. Der er dig og der er Gabriel Faust. Er det tiden til allerede nu, at talenterne kommer til at overstråle erfaringen i Nordic Elite Wrestling? Nu kan man sige, at hvis Gabriel, ligesom han var der engang, jeg kendte ham, før han begyndte på det, han nu gør nu. Der havde vi et motto, der hedder, at hårdt arbejde slår efter talent. Og vi har talent. Og vi har hårdt arbejde, og vi ligger i det, og det gør vi hver dag. Det gør vi så mange gange om ugen, som vi kan. Og det er den faktor, jeg tror, der spiller ind. Det er, at vi ligger det her arbejde i, og vi gør vores hjemmearbejde. Og vi ligger så meget tid og så meget energi i at finde ud af, hvem skal vi imod, og hvad skal vi gøre. Ja. Og det er det, som giver ungdommen det her lille kant over den gamle. Ja. Fordi de tror, de kan blive ved med at gøre det, som de altid har gjort. For det fungerede engang, og det gjorde det. Dan er jo en fantastisk wrestler. Det er han. Han er jo pisse dygtig, det og det kan andre tage fra ham. Det kan man ikke. Men fordi han har gjort det her i så mange år, så har han også de samme ting, og han har nogle tendenser. Ja, så du har luret ham. Jeg har nogle ting, jeg har luret, men igen. Det kan være ikke. Det i dag. At og det kan det være. Det er tiden til, at Dan Evans tager rollatoren. Det kan være. Jeg vil ikke udelukke noget, men jeg vil sige, at jeg står en god chance. Held og lykke. Det siger jeg tak for. Og held og lykke med aften. Jeg håber, du nyder det. Ja, selvfølgelig.